Hej igen. I dag der skal videoen bare handle om nogle 100 spørgsmål, som Ida hun stillede mig, da vi var sammen. Men ja, vi fik egentlig ikke svaret på de 100 spørgsmål, fordi at det gik ud mit kamera. Så ja. Men let's just start. Okay. Sådan der. Kom igen. Tænk på den sidste person, som sagde, jeg elsker dig til dig. Tror du, den eneste? Nej. Ville du dates for dig have noget med en 18-årig i den alder, som du har nu? Ja. Har du nogensinde fået sommerfugl i maven over en speciel person? Ja, det har jeg. Smiler du til fremmede, f.eks. på gaden? Ja. Er der nogen, som er sur over, at du dater, skal der har noget med, skal så snakke med den, som du gør? Nej, det tror jeg ikke. Er der nogen, som har en sang, som minder dig om en, du kender? Ja, det sker tit. Hvad har du på lige nu? Hvad er jeg på lige nu? Jeg har en jakke og Vans og bukser på. Og en krave indenunder. Hvor tit hører du musik? Hver dag. Jeg kan ikke leve musik, mand. Har du mest bukser eller nederdel til at tage kjole på? Bukser! Tror du, der er nogen, der vil ændre sig gevaldigt inden 2016? Ja, men ikke sådan nogen, jeg kender, tror jeg. Er du den sociale eller asociale type? Jeg er nok mest den asociale type. Men jeg kan godt lide at være social. Har du nogensinde kysset med en, som startede med bogstavet A? Jeg har aldrig nogensinde kysset nogen. Så nej. Hvad med bogstavet R? Nej. Kan du køre bil, skal så har du kørekort? Nope. Betyder det meget for dig, hvis nogen snakker dårligt om dig? Ja. Skal du ud og rejse snart? Forhåbentlig. Hvornår græd du sidst? For et par dage siden. Har du nogensinde fortalt nogen, at du elskede dem? Ja. Hvis du kunne ændre din øjenfarve, ville du så gøre det? Og hvis ja, til hvilken farve? Ja, så skal det være sådan brun noget. Sådan, du ved, mørkebrun. Ja. Ja. Er der en dreng, som du ville gøre absolut alt for? Det ved jeg ikke. Nej. En gang var der, men ikke mere. Noget, som du ikke har kunnet lide i dag, for eksempel været en person med. Ida. Tak for det, lort. Ej, det Jeg bliver elsker også dig. Er det sødt, hvis en dreng kysser dig på panden? Det er det vel, ja. Har du noget at kørende med den sidste person, som du talte med? Ja. Ej, det har jeg ikke. Hvad sidder du på lige nu? Jeg ligger på noget græs, sand, noget fodboldbane, så jeg sidder ikke på noget. Er der nogen, som tit så regelmæssigt fortæller dig, at de elsker dig, som du ikke er familie? Ja, Ida. Ja. Hvem var den sidste, Hvem var den sidste, du snakkede med inden i seng i går? Ida! Dit liv! Det fortæller meget om vores liv. Næste spørgsmål. Ryser du hurtigt? Nej. Okay, hvilken mærke er den bluse, som du har på lige nu? Det ved jeg ikke. Okay. Jeg kan godt bemærke. Er der nogen, som hader dig, Ida? Ja, Ida. Jeg skulle lige fatte den først. Kunne du nogensinde finde på at få en tungepiercing? Nej. Men en næsepiercing kunne jeg godt finde på. Hvis du kunne slette et år for dit liv, hvilket ville det så være? Et år fra mit liv. Så skulle det være 2014. Havde du en drøm sidste nat, som du kan huske? Nej, men jeg drømte faktisk om dig her en dag. Det var sødt. Nej, jeg har ikke noget liv. Nej. No.
Hvornår fortalte du sidst en person, at du elskede ham? I går, tror jeg. Ida. Tror du, at du er gift inden for 5 år? Nej, hell no. Okay, tror du, der er nogen, som har følelser for dig, skal så have et crush på dig? Sikkert. Tror du, der er nogen... Der er faktisk en, som jeg ikke engang kan lide. Puha. Havde du en god dag i går? Den var okay. Ja. Hvad siger jeg? Må du til at hænge ud med en pige inden for de næste 48 timer? Ja, Ida! Gud. Har nogen nogensinde fortalt dig, at de aldrig vil miste dig? Ida! Hvad er det bedste ved skolen? Hvad? Hvad er det bedste ved skolen? Ida! Har du nogle billeder på din Facebook-profil? Ja. Har du nogensinde dine lektier? Også nej. Til dine klassekammerater. Ja, det gør jeg. Er du altid sød med andre? Ja. Okay, nej, det er Ida ikke enig i. Men jeg er heller ikke sød mod hende, så det går nok. Er der en, som du godt kan lide? Ida! Foretrækker du at hænge ud med drenge eller piger? Piger! Ida! Har nogen af dine venner set dig græde før? Hvad? Har nogen af dine venner set dig græde før? Nej! Det har du sgu da ikke haft. Nej, utroligt nok. Hvordan har du det egentlig i dag? Jeg har det godt, når jeg er sammen med Ida. Har du en veninde, som du kan være 100% dig selv sammen med? Ja, Ida. Har du en bedste veninde? Mange tak fordi I så med den her video her. Ses næste video. Tjullu.